snart klar til at give dig Zulu Awards 2010. Og det er dig, der bestemmer, hvem der skal løfte statuetterne på scenen. Kategorierne er Årets Danske Musik, Årets Danske Film, Årets Danske Radioprogram, Årets Danske Sportspræstation, Årets Danske Reklameperformance og Årets Originale Danske TV-program. Gå ind på Zulu.dk, hvor du kan se alle de nominerede og give din stemme til den, der fortjener det.